Nu. Hej, i dag skal jeg lave en smoothie channel. Jeg er ny på YouTube, og den her smoothie channel skal jeg lave, skal jeg putte vindruer i min blender, og så skal jeg også putte æbler i, og jordbær, og chokolade, og marsis. Hvis I ikke har set, hvis I ikke ved, at jeg er ny på YouTube, så kan I også gå ind. Nu går vi i gang med at putte 8 vindruer på. Og så, Thomas, det er din tur. Ja. Kom og hjælpe. Okay. Så nu, jeg glæder mig sindssygt til, hvordan det kommer til at se ud, når det er... Nej! Okay, Thomas, vil du gøre det? Ja, skal vi ikke blende det hele? Jo. Ja, så skal det også i. Vi skal ikke putte det i på én gang. Nå, okay. Okay, nu glæder jeg mig til at se, hvordan det er. Ja, okay. Vi laver lige en lille forbedring på det her. Så I må gerne lige stoppe. I må gerne lige sætte dem på pause. Fordi vi skal bare lige lave en forbedring. Og videoen er klar, når... Ja, den er sådan. Okay, nej, Jim. Sæt dem på pause.